Velkommen til det dansk-tyske grænseland, og velkommen til Flensborg. En by og en region, der har masser af dansk historie i sig, og masser af dansk nutid. Flensborg er de fleste i Danmark kendt som en charmerende handelsby. De billige øl og sodavand har i årtier tiltrukket mange nordfra. Også byens maritime centrum med utallige restauranter og hoteller lokker mange til. Men Flensborg og grænseregionen er meget mere end det. Det er også et levende dansk-tysk samfund, hvor omkring 50.000 mennesker, det der svarer til en dansk gennemsnitskommune, fortsat lever et så dansk liv som muligt. Her i det, vi kalder Sydslesvig, er der for eksempel danske gymnasier, skoler, børnehaver og vuggestuer. Der er danske idrætsklubber af enhver slags og masser af dansk kulturliv. Hvordan er det at leve et liv med Danmark uden for Danmark? For alle os, der har vores hverdag her i Flensborg og i grænseregionen, er det en daglig udfordring at holde fast i det danske. For vi lever jo midt i en tysk hverdag, og vi bliver derfor også præget af tysk kultur. Så hvordan er det at leve med to verdener her i et grænseland og samtidig holde fast i det danske? Mit navn er Jørgen Møllekær, jeg er chefredaktør på Flensborg Avis, og jeg vil i en række samtaleprogrammer undersøge, hvordan danskere og tyskere, der bor her syd for grænsen, holder fast i deres identitet og deres liv med Danmark. Han har brugt det meste af sit liv på politik. Han er oprindeligt læreruddannet, og så er han også formand for Sydslesvigsk Vælgerforening, SSV. Flemming Meyer, velkommen til. Jo, tak. Du er født og opvokset, du er faktisk født i Sønderborg, men du er opvokset i Sydslesvig tilbage i starten af 1950'erne. Hvad er det for en opvækst, du har der i 50'erne og 60'erne? Jamen, det var jo en spændende opvækst, og jeg er opvokset i et hjem, hvor der blev talt dansk, og hvor der blev lagt meget vægt på danske traditioner, dansk kultur. Så det var en ren dansk opvækst, jeg fik i en tysk omgivelse. Og det vil jo skylde at sige, at du er barn af Karl Otto Meyer, som jo er kendt af mange i Danmark som det tidligere frontfigur for SSV, tidligere chefredaktør på Flensborg Avis, tidligere modstandsmand, også kendt for den del. Det må have været lidt specielt med din fars store virke. Hvordan har du mærket det igennem din opvækst, at du havde den far? Ja, altså mor var der også, det vil jeg så lige sige. Men det har selvfølgelig betydet, at vi har haft utrolig mange gæster fra Danmark. Og far og mor, de har sådan et princip om venskaber, de skal plejes. Og dem plejer man via besøg. Det var ikke noget med telefon dengang, det var besøg. Og det betød jo, at vi allerede som børn var meget på besøg hos venner og bekendte i Danmark. Og det har selvfølgelig været med til at præge mit liv. Og de folk, vi sådan hovedsageligt havde kontakt til i Danmark, det var jo far og mors kammerater fra seminariet i Skorup, men det var også alle de mennesker, der havde hjulpet far under besættelsen, havde hjulpet ham i modstandsbevægelsen, og det var selvfølgelig også hans modstandskammerater. Og det er noget af det, der har været med til at præge mit liv afgjort. Hvad har det givet dig at opleve sig at møde at danske modstandsfolk og få dem som din far og mors venner? Jamen altså, det var både emnemæssigt, ikke? Fordi det var klart, at de samtaler forældrene førte og vennerne førte, det var tit nogle ting, der havde med politik at gøre, der havde med samfundssager at gøre. Vi forstod ikke alt som børn, det er helt sikkert, og det var der tit, jeg bagefter måtte spørge, jamen sig mig, sådan et begreb som russer, det vidste jeg da ikke var dengang, og så må du spørge, hvad er det for noget? Men så har der også noget med omgangstonen, væremåden, den der hjertelighed, den der varme, vi kunne spore, var jo alligevel et lidt andet, end det, jeg oplevede ved mine tyske kammerater, når jeg var hjemme hos dem. Hvordan var det en anderledes varme? Jamen, det er meget, meget svært at udtrykke det med ord, ikke? Men den der hjertelighed, den måde, man altid var hjælpsom på over for hinanden, og også den måde, man omtalte andre mennesker på. Hvis der er noget, der sådan har præget mig derhjemme, så tror jeg, det der med at få at vide også hos far, at når mennesker er i nød, og mennesker har brug for hjælp, så siger man ikke nej. Så hjælper man. Er det et særligt dansk kendetegn, synes du? Det opfattede jeg i hvert fald sådan. Det gjorde jeg afgjort. Ja. Det der med, at man ikke taler negativt om andre, det oplevede jeg så lidt anderledes ved mine tyske kammerater, når jeg var hjemme hos dem.
Du har også fortalt mig om en, du har været på rigtig mange ungdomsture til Danmark. Du har fortalt mig om en cykeltur, da du var 14 år gammel, sammen med to tyske kammerater. Hvad var det, der skete der? Det var altså første gang, vi fik lov til sådan at være alene afsted på cykel. Det var stort i sig selv? Det var stort i sig selv. Jeg var 14, mine to tyske kammerater, de var så lige fyldt 15. Og vi fik lov til at cykle rundt i Danmark. Forudsætning for, at de fik lov, var så, at jeg var med. Og hvorfor vi, det? Jamen, fordi de jo ikke kunne tale dansk, og det var deres forældre lidt nervøse overfor. Og der i 60'erne var man sådan også lidt, krigen var jo ikke så længe siden, og hvordan var stemningen i Danmark i forhold til tysker og sådan noget, det var de sådan lidt spændt på. Og vi sov så ikke på campingpladser, men vi kørte rundt og besøgte venner og bekendte fra min familie. Og det gjorde et utroligt stort indtryk på mine tyske kammerater. Og det er først gået op for mig langt, langt senere, hvor stort et indtryk det har gjort på dem. Fordi for mig var det en selvfølge. Vi besøgte folk, jeg kendte sproget osv. Men jeg kan bare huske, da vi var på hjemvejen, så er det en af kammeraterne, der siger til mig, hun stellte mig for, vi var den gar nicht ausgeschimpft. Vi blev ikke skældt, der var ingen, der skældte ud på os. Det var for mig jo en underlig ting, fordi hvorfor i alverden skulle man skælde ud på os? Men det var bare sådan. Jeg husker en situation i Odense, der kom vi til at cykle i den forkerte retning, på en ensrettet vej. Og så var der folk, der ganske diskret og med smil og mund gjorde os opmærksom på, at det var faktisk den anden vej, man skulle køre på. Men der var ikke nogen, der skældte ud der. Og det har de så opfattet som noget meget, meget, meget specielt. Og fordi de oplever en tysk hverdag dengang midt i 60'erne, ja. hvor det var nøjagtigt modsat, eller i hvert fald en hårdere tone over for børn. Ja. Og først for et halvt år siden, så møder jeg en af de gamle kammerater, og der var han i en situation, hvor han egentlig regnede med, at han skulle holde en tale, som han så ikke kom til, men han siger til mig, jeg havde forberedt en tale, og ved du hvad, jeg egentlig ville fortælle dem om, det var vores cykeltur dengang. For den cykeltur har ændret mit liv. Det skal man forestille sig, har ændret mit liv. Jeg fik et helt andet syn på mennesker og samvær, dengang vi var sammen i Danmark. Det har haft en stor betydning for mine kammerater. Helt anderledes, end jeg dengang havde bare taget det. Ja. Du tager så studentereksamen og vælger så at tage en læreruddannelse. Og den tager du et sted, der er overraskende for mig, fordi mange fra det danske mindretal, når de vil på seminarium, så tager de til Danmark. Du vælger en anden løsning. Ja, jeg tog en tysk uddannelse her i Flensborg på Pædagogisk Hochschule. Og for mig var helt klart, at jeg gerne ville være lærer i Sydslesvig. Og når vi skal opdrage vores børn, så skal vi jo opdrage dem til en tilværelse i Sydslesvig. Og det vil sige i et tysk samfund. Og derfor var det meget vigtigt, at jeg også lærte det tyske system at kende indefra. Og jeg havde utrolig mange fordomme i forhold til en tysk uddannelse. Og jeg må så ærligt indrømme, at alle de fordomme, jeg havde, de blev så sandelig også bekræftet. Hvad var det for nogen? Jamen, fordi det var en helt anden omgangstone, man havde også over for børn. Jeg var jo også i praktik på tyske skoler, og bare sådan noget banalt, som det der med at sige du til lærerne i en første, i en anden klasse, det måtte man ikke. Og vi diskuterede det meget, fordi jeg havde givet eleverne lov til at sige du til mig. Jeg havde skrevet mit fornavn på tavlen. Det fik jeg så bagefter at vide, at det måtte jeg ikke. Og da vi diskuterede det, kommer skolelederen og siger, at den diskussion kunne vi godt droppe. For jeg skab en erlas. Og en forordning. En forordning. Og den der forordning så helt klar på daværende tidspunkt, at en lærer skulle sige sitzen lassen. Er det stadigvæk sådan på Tyskland? Nej, det er der ikke mere. Der er også sket meget i Tyskland. Men dengang var det allerede for mig en helt anden situation, end det, jeg var vant til i vores danske skoler. Men jeg har også, da jeg var 10 og 11 år, engang gået på to gange været på en skole i Danmark, oppe i Hørsholm, Userød skole. Fordi far mente, at inden vi kom på en stor skole her i Flensborg, så skulle vi engang opleve, hvordan det er at være på en rigtig stor skole. Og derfor havde han så aftalt med nogle kammerater i Hørsholm, at både jeg og min søster fik lov til at være med 14 dage på en stor skole i Danmark. Hvad husker du fra de to uger? Jamen det var jo spændende. Det var jo for os en lidt anden verden, ikke? At komme ud fra det lille samfund i Skovlund, og så komme ud på så stor en skole. Men igen, en åbenhed, en hjertelighed, som var smittende. Den tyske læreruddannelse, har du nogensinde fortrudt den? Altså i forhold, til måske, for det man kunne måske tro, det var, at der måske er forskel på dansk og tysk pædagogik, og det vi jo
underviser i de danske skoler hernede i Sydslesvig. Det er jo helst dansk pædagogik, så langt det kan lade sig gøre. Men derfor har jeg aldrig fortrudt det, fordi det er godt også at se nogle ting fra en anden syn. Og der kan jeg se, hvilke værdier, der så også egentlig ligger i det, jeg forbinder med dansk pædagogik. Og det er jo at tage hensyn til det enkelte individ, og ikke tage hensyn til nogle systemer eller sådan noget. Og det synes jeg bare er fint. Du underviser så i matematik, dansk og samfundsfag, og selvfølgelig også nogle andre fag, men det er din primære fag. Samfundsfag, fylder det meget for dig, eller er du i den her fase her i 80'erne, der er du bare skolelærer og skal have gang i dit unge voksenliv? Nej, altså samfundsfag fylder selvfølgelig altid meget, men det hænger der sammen med, at man er opvokset i et hjem, hvor politiske spørgsmål, men også sociale spørgsmål, altid har spillet en stor, stor rolle. Og det der med, at man er opvokset i sådan et miljø, hvor man siger, at mennesker, der har brug for hjælp, de skal altså også altid få den der hjælp, det præger en jo, og derfor er samfundsspørgsmål noget, der har fyldt hele mit liv på forskellige niveauer. Du starter jo så også, at man kan sige, det overrasker måske ikke, når man har det efternavn, som du har, men så alligevel, du bliver også smittet af den politiske bacille. Du starter i kommunerådet i den lille landsby Valsbøl, vest for Flensborg, og senere kommer du ind i amtsrådet for Slesvig-Flensborg Amt, som det hedder hernede. Og siden 2009 har du været landdagsmedlem i delstaten Slesvig-Holsten. Hvad er det for et politisk virke, du har udøvet i nu, ja, temmelig mange år? Jamen altså primært er det helt klart, at når man er repræsentant for SSV, som er parti for det danske og det frisiske mindretal, så drejer det sig tit og ofte også om ligestilling. Jeg tror, at ligestilling har spillet en stor, stor rolle i hele mit politiske virke. Det altså har ligestilling for mindretallet og flertalsbefolkningen. Det har været en utrolig lang og sej kamp på alle niveauer, for det er ligestilling i kommunen på det kommunale plan, det har været ligestilling på krigsniveau og også på landsniveau. Hvad er det for konkret, hvad for nogle områder, hvor den tyske flertalsbefolkning måske skulle overtales lidt så sent som for 5-10-15 år siden? Jamen, da jeg startede, var det faktisk på alle niveauer. Da jeg starter i kommunerådet i Valsbøl, der drejer det sig om at få tilskud til vores børn i den danske børnehave. Det drejer sig om at få tilskud til dansk sundhedstjeneste. Det drejer sig om at få tilskud til vores bibliotek, vores bogbus til biblioteket, til vores kulturelle arbejde og tilskud til SSF. Og det har fyldt utrolig meget. Da jeg så senere kommer i krigsdagen, altså i amtsrådet, der var det hovedsageligt ligestilling på elevkursusområdet, hvor vi ikke var ligestillet. Der fyldte det meget. Og senere i landdagen, der havde vi hele den der skolesag, hvor vi igen blev sat ned på 85%, og kampen for der igen at få fuld ligestilling, altså 100%, det fyldte også meget. Så det er noget, der har fyldt mig hele det politiske liv igennem. Men man kan måske undre sig over, at selv i 80'erne og 90'erne, det er jo længe efter 2. verdenskrigs afslutning og Bonn-København-erklæringer, dem blev man allerede enige om i 1955. Hvordan kan det være, at der var så store mangler, hører jeg dig sige, i flertallets behandling af mindretal så sent som i 80'erne og 90'erne? Jamen, ting tager tid, og det ene er at bekende sig til noget, og det andet er så også virkelig at leve det, man bekender sig til. Og lige så snart vi også havde med penge at gøre, ikke? Og det er penge, så var det simpelthen sådan, ja. Der skulle virkelig overbevisning til, og det er så i dag heldigvis sådan, at vi er nået langt, men vi er stadigvæk ikke på alle områder fuldt ligestillet. Hvis jeg tænker på det kulturelle område, teatervirksomhed osv., så hænger vi jo stadigvæk bagefter, så der er et stykke arbejde foran endnu. Tror du, Når vi er i mål, er det bare et spørgsmål om hvad skal man sige, et generationsskifte, eller hvad er det, der er barriere for, at det stadigvæk ikke er, hvad skal man sige, helt lige? Jamen, at vi er nødt til hele tiden at fortælle den gode historie. Fordi jeg har jo tit oplevet, at vi har opnået gode resultater. I krigsdagen for eksempel, så er der kommunalvalg, der kommer nye politikere til, og de nye politikere, der ikke har været gennem hele den der fase, de står over for en situation, hvor vi så er nødt til at gentage, og vi er nødt til at fortælle historien igen og igen. Og der har vi måske ikke altid været gode nok til at huske, fordi man kommer på et eller andet tidspunkt derhen, hvor man tror, jamen nu er der aldrig orden.
Men vi er nødt til, altid når der kommer nye folk til, igen at fortælle dem, hvad er det egentlig, det drejer sig om? Hvad indebærer ligestilling egentlig? Og hvad er den gode grænselandshistorie for dig? Den gode grænselandshistorie for mig, det er, at vi kan leve i vores hjemstavn, med vores sprog, med vores identitet, med vores traditioner, som fuldt integreret del i samfundet, uden at vi er assimileret. Og det er for mig så utrolig vigtigt. Vi er en integreret del, men vi har vores eget sprog, vi har vores egen kultur, vi har vores egne traditioner, og det skal være fuldstændig ligeberettigt. Og der kan jeg se, at vi er nået utrolig langt. Som barn har jeg ære til nu fået det på snuden, fordi jeg var dansk. Det er der ingen af mine børn, og slet ikke nogen af mine børnebørn, der har. Og i dag er der ingen, der ser ned på os. Jeg kan da huske situationer, hvor man ville forbyde mig at tale dansk i krogen i Valsbøl efter et kommunerådsmøde. Og det er der jo ingen, der kunne drømme om i dag. Så vi er nået et godt stykke hen ad vejen. I dag er der måske endda flere af de tyske kolleger, der forstår, hvad du siger, eller? Ah ja, det kunne godt være flere. Okay. Jeg vil tillade mig også at betegne dig som lidt af en samfundsrevser. Du har dine meningers mod. Jeg har hørt dig tale i Landdagen i Kiel en del gange og ved andre lejligheder. Du er ikke bange for at sige din mening. Hvordan er det at stå på den der talerstol i Landdagen i Kiel, hvor der sidder 70 andre politikere, som alle sammen er ret tyske? Det har de lov til at være, det er de kulturelt, og de har måske også et helt andet synspunkt på hvordan man løser samfundsudfordringer. Hvordan bliver man modtaget der? Er der forståelse for at løse nogle ting ud fra en skandinavisk, en dansk tilgang til tingene? Altså det, man kan jo ikke sådan pauselere det der, ikke? Fordi jeg kan da godt mærke, også i Landdagen, at der er stor forskel. Ikke? Og landdagsmedlemmer, der kommer heroppe fra den nordlige del, altså fra landsdelen Slesvig, har anden forståelse for mindretallet end dem, der kommer fra Holsten. Og dem, der kommer fra Holsten, der skal der en længere proces til. Ikke? Men også der kan man da mærke, at politikere, også landdagspolitikere, der har været der i mange år, har ændret deres syn på mindretallet. Folk, der havde meget svært ved at forstå, hvad vi overhovedet ville, i dag godt kan se, at det faktisk er rimelige krav, dem vi stiller. Det kræver igen, at vi er dem, der hele tiden skal levere varen, der hele tiden skal forklare, hvad det her drejer sig om. Og det synes jeg, det lykkes for os ganske godt, og det er der, derfor, man også står på den der talerstol. Så det synes jeg. Hvad er sådan grundforskellen? Altså igen, jeg er enig, man skal ikke... Man skal ikke forenkle tingene unødigt meget, men hvis der er en grundforskel på, hvordan man arbejder som tysk politiker og som dansk politiker, hvad vil du så fremhæve der? Altså det, der i starten var en meget, meget markant forskel, det var, at man i, sådan som jeg oplevede dansk politik, jeg har tit også været i Folketinget, det var, at selvom man måske har en heftig debat, så kan man godt sidde og drikke en kop kaffe eller en øl sammen bagefter og have det rart. Og sådan havde vi det ikke i tysk politik før i tiden, altså når man havde været op og toppes i krigsdagen eller så videre, så sad man i kantinen, altså også hver i sit hjørne og talte ikke sammen. Der var man også uvenner efter den officielle debat. Ja, og der kan jeg godt se, at der ændrer man altså også adfærd i tysk politik efterhånden. Og det er alt sammen langt mere afslappet i dag, end sådan som jeg oplevede det i starten. Så der sker altså selvfølgelig en positiv udvikling i Danmark. Nogle af de ting, vi så allerede har oplevet i Danmark for mange, mange år siden, dem kommer vi efterhånden også til at opleve i Tyskland. Og så har du også fortalt mig, at konsensus, altså det at finde brede løsninger, også hen over politiske skel, det oplever du som noget, man er bedre til i Danmark end i Tyskland? Sådan har jeg altid opfattet dansk politik, at det var sådan en opgave, man havde. Det var altså, vi vil gerne have bred census. Vi vil gerne have så mange med som muligt. Ikke? Vi laver skoleforlig, vi laver forslagsforlig, alene ordet forlig. Det siger jo, at vi prøver på at få så mange med som muligt, hvor man i tysk politik jo tit har to fløje, der står meget, meget stejl over for hinanden. Og det tror jeg er noget, der har udgjort forskellen for mig mellem dansk og tysk politik. Og jeg husker udmærket en gang en diskussion, vi havde i København, og det var da Arne Melchior var med nu, og han fortæller, CD, ja. Og han fortæller om store visioner og så videre. Og jeg så ud fra, at jeg alligevel har været præget af tysk politik, kommer til at spørge ham, hvordan skal det så finansieres?
hvor han med et stort smil siger, at man finansierer sig. Ved du hvad? Vi skal da først have visioner. Og når vi har visionerne, så finder vi altid ud af, hvordan vi kan finansiere det. Og der tænker jeg tit, at den måde, vi lavede politik på krisplan og i kommunerådet på den her side af grænsen, det var altid, vi kiggede på, hvor mange penge der var. Og ud fra pengebeholdningen prøvede vi at formulere en politik. Og så kommer jeg til Danmark, og der er det sådan lige den omvendte verden. Og det har sådan set også præget mig lidt i min politiske hverdag senere. Og det er måske det, mange i øvrigt synes om den politiske udvikling i det hele taget. Der mangler lidt visioner, og der er lidt for meget kortsigtighed. Noget du jo også gør, det er at blande dig i debatten i Danmark fra tid til anden. Og det får du ikke altid ros for, kan man sige. Du har sagt noget om den grænsekontrol, vi har gang i. Du har sagt noget om tonen i udlændingedebatten og andre emner, som er meget omdiskuteret og som der er mange følelser i. Nogen har endda kaldt dig for at være illoyal, når du som dansk sydslesviger kritiserer forholdet i Danmark. Ja. Hvordan har du det med din rolle der, hvis du tænker den som en rolle? Ja, men altså, jeg føler mig jo som dansker. Jeg er dansker fra top til tå, siger jeg. Dansker med tysk pas. Og jeg er en del af det danske folk. Og som en del af det danske folk, så er det ikke kun min ret, men så er det også min pligt at blande mig i den danske debat. Og det er så det, jeg gør. Og nu er det jo så engang sådan med medierne, ikke? At alle de gange, jeg står og omtaler Danmark positivt, jamen så læser du det jo ingen steder. Hvis der er nogen, der har rost Danmark fra talerstole, også i landet i Kiel, jamen så har det da været mig. Jeg har tit fremhævet de positive udviklinger, jeg kunne se i Danmark. Men selvfølgelig nævner jeg også det, jeg synes er en negativ udvikling. Og det kommer så måske i medierne. Ja, sådan er det så bare. Og så giver det måske nogle hug, men dem må man så bare tage. Fordi som sagt, som en del af det danske folk, så vil jeg også være med i den danske debat. Og jeg må helt ærligt indrømme, at jeg kan godt blive lidt nervøs for bestemte udviklinger i Danmark. Hvad er det for nogen? Jamen, jeg synes, Danmark har så utrolig mange værdier. Men når jeg taler om værdier, så er det jo ikke noget materielt, så er det ikke nogen mursten. Men så er det sådan nogle værdier som dansk lune, dansk humor, dansk hjertelighed, dansk medmenneskelighed. Men også sådan nogle værdier kan gå tabt, hvis ikke man værner om dem. Men forudsætningen for at kunne værne om sine værdier, det er jo, at man gør sig disse værdier bevidst. Og jeg er bange for, at bevidstheden om de værdier, man har i Danmark, lige når det drejer sig om hjertelighed og medmenneskelighed, at de er ved at gå tabt nogle steder. Og det synes jeg, det er så også min pligt at gøre opmærksom på det. Og der er så andre, der mener, at når der for eksempel er en flygtningestrøm, eller hvad det nu kan være, der er yder anledning, så er der grænser for hjertevarme og grænser for, hvor naiv man skal være. Kan du slet ikke følge de synspunkter? Jo, men det skal ikke være det, der er overvejende. For mig er første spørgsmål, der er mennesker, der er i nød. De flygter ikke, fordi de synes, det er sjovt, og at mennesker i nød skal hjælpes. Det må være det første, jeg gør. Så må jeg bagefter overveje, i hvad ramme jeg kan gøre det osv. Men jeg skal være meget, meget forsigtig med at dyrke angst. Ikke? Altså, det er ikke godt for en udvikling i et samfund, hvis man skal gå og være. Det der at kunne leve i tryghed er for mig jo selvfølgelig et stykke livskvalitet. Men tryghed, det er noget, jeg også altid forbinder med åbenhed, med hjertelighed, med frisind. Så en klar opfordring til dig, fra dig, at holde fast i de gode danske værdier. Ja, og gør sig dem bevidst. Fordi det er for mig et stykke livskvalitet, også at kunne have den der hjertesvarme og den der hjertelighed og medmenneskelighed, sådan som jeg har oplevet det gennem alle de gode forbindelser, jeg gennem hele mit liv har haft til Danmark og danskere. Og de mennesker, der kom hjemme ved far og mor, det var jo mennesker fra alle politiske partier. Det har været samtlige samfundslag i Danmark, der har været hos os. Men overalt har det været kendetegnende den der åbenhed, det der frisind. Og det har jeg altid forbundet med Danmark. Hvor længe kan vi håbe på din klare røst endnu? Du fylder 67 sidst på året. Hvad ser du for dig? Altså, nu er jeg jo foreløbig vejt for denne valgperiode, der jo så stanser 2022. Men jeg er fuldstændig klar over, at hvis jeg mærker, at
alderen tyngre, den her går jo ikke sporløs forbi, det kan man jo se, så er det slut. Og jeg må ærligt indrømme, nogle ting, som var meget, meget lette før i tiden, de er ikke så lette mere. Og noget af det, der belaster utroligt, det er al den der bilkørsel. Det er trods alt over 70.000 km om året. Og jeg kan godt mærke, at når jeg kører hjem om aftenen, og det er mørkt, og det regner, og det stormer, så er jeg godt nok træt, når jeg kommer hjem. Så det er et spørgsmål, hvor længe man kan holde til det. Vi håber et stykke tid nu. Tak for samtalen, Flemming Meyer. Jamen, det var så lidt.